Lea, vil du være med i min film? Du må være enhjørning af prinsessen. Hello there and welcome to my outdoor channel, or my humble studio here in my living room. My name is Mikkel, and today I'm going boar hunting with my good mate Anders. And before you go all Greta Thunberg on me, well, it's not with guns, it's with cameras. Now, this movie, or this clip, was not originally intended to be a YouTube content, but then Anna said to me, well, isn't this actually the kind of content that you want on your YouTube channel? And well, of course, I have to give him that. So we improvised and I grabbed the only prop that I have in my car, which is a, you know, $13, $14 selfie stick. And then we went into action. So here it is. 1, 2, 3. Vil du komme op her og skyde? To trappetrin, du står på. Det er fordi, jeg ikke kunne se den. Så tænkte jeg, okay, hvis den vendte om allerede. Hvis den kom herhen, så kunne jeg nå højere. Jeg siger, jeg ved ikke, hvor tamme de er. Men jeg ved bare, at du fucker ikke med et lille svin. Det kunne være, at den troede, at du var en artsfælde.
Er det parringssæson lige nu? Hvad siger du? Jeg har spået her. Og det er altså begrænset, hvor langt jeg kan se den vej der. Men det var der, hvor jeg bare så, den bare kom. Det er derfor, jeg blev sådan helt... fuck. Jamen, den løb ned ad den der. Ja, den løb der også lidt på den vej. Okay, der var bare en kæmpe bunke ryg lige der. Der kommer en åbning, ligesom den her, hvor vi kan gå den vej. Og vi kan flanke den. Ja. Flanke den jo. Blitzkrig. Det er faktisk fra, at jeg det er joke. Stikker den sgu ikke. Nej, der er en bitte en med sig. Lige bagved. No. Jeg tror, det er den styrespor, det her. Se.
1, 2, 3, 4. Anders, jeg tænker med det aktivitetsniveau, der er på vores højre side, og så bliver vi nødt til at gå venstre ned. Fordi den der, der ligger lige om på den anden side af bakken derovre, det var fandme ikke glad. Skal vi kigge? Skal vi kigge på dem? Der er en buk. Der var sgu en buk. Og de var hvad? 10 meter fra os? 12 meter fra os? De var fucking store. Oh my fucking god. Fuck, de var store. Altså, jeg fik da pulsen op. Jeg kunne godt mærke, at pulsen op. Fuck. Jesus, de var store. Altså, du kan stå og kigge lige ned herfra på dem, ikke? Ja. Og prøv at se den der basse, der går over skoven. Det er jo kraften af en fucking ko. De løber der. De er der helt derovre. Og du kan stadig tydeligt se. Det var to hænder, eller hvad, der kom så tæt på? Det tror jeg. Det var dem, der var i gang med at slås. Det var dem, vi kunne høre. Da de stod lige her over, så er dem, vi har kunne høre, der var et tons og løs hernede. Shit, de var store. Shit, de var tæt på. De var tæt på, og de var bare store. Oh my god, og langhåret. Fuck, de er langhåret. Men det er selvfølgelig også vildt. Right. Skal vi se, hvad der er her? Åh, så god. Åh, det var lækkert. Det var fandme fedt. Det var mega. Det er ikke så fedt. Jeg har ikke været tæt nok på det. Du var 15 meter fra. Jamen, jeg kunne ikke tage et billede af den der. Så, sikkert ude. Fuck. Fuck, det var nice. Fuck mig også med.